Hej og velkommen til min YouTube-kanal, og velkommen til anden og sidste del. Nu har vi været til Bogforum, og det var rigtig hyggeligt og sjovt. Og vi kan varmt anbefale, at man skal tage derind til næste år. Så det bliver rigtig hyggeligt, og hvad siger du, Tobias? Jamen, jeg synes også, det har været meget spændende, og jeg vil også klart anbefale, at I skal tage derind til næste år, fordi det var rigtig godt at være derinde. Der var en masse boder. Mm. Og så var der en masse kendte mennesker. For eksempel Søren Østergaard, han var derinde. Og Poul Nyrup. Og hvad var det mere? Det var en masse andre. Lakserytteren var derinde. Og Jazz og Mika var derinde. Så der var en masse forskellige YouTubere. Og der var også nogle forskellige kendte derinde, så der var i hvert fald mange, man kunne genkende, og man kender fra fjernsynet, og ja, alt muligt forskelligt. Og hvis I undrer jer over, for at Sanders hår blæser lidt, så er det fordi, at det blæser lidt. Ja, det blæser meget her. Vi står ved Forumstationen, så det er derfor, det blæser ret meget. Så det er derfor. Men vi vil bare lige give jer en opdatering på, hvordan det var gået. Og vi skal helt klart med til næste år, så tag dig ind. Ja, vi kan varmt anbefale det. Det er fra den 7. til den 9. november til næste år. Så det bliver rigtig, rigtig... 7. til 9. november til næste år. Så det bliver rigtig, rigtig hyggeligt og rigtig sjovt. Og I kan glæde jer til at komme derind og prøve at se, hvad det er. Så det var bare lige det, vi vil give en opdatering på. Så vi ses i næste video. Hej hej!